Selvom højskolesangbogen jo i sagens natur er en meget, meget dansk bog, så er det altså ikke kun danske sange, der er i den. Der er også en svensk sang, blandt andet en, der er meget populær i hele Norden. God aften, Anna Kruse. God aften, Rasmus. Du er født i Sverige, og du er uddannet i Sverige og i Danmark. Men så er du både komponist og sanger, og du har jo også fået sange med i højskolesangbogen. Hvem kan segle for ytan vent? Jeg håber, jeg siger det rigtigt på svensk. Er det egentlig en meget svensk sang, eller kunne den lige så godt have været dansk? Ej, den kunne ikke have været dansk. Den er meget svensk. Det er jo det her mål og sådan lidt triste over det. Men faktisk er det en sang fra Åland, som var det jo faktisk taler svensk. Så Sverige kan ikke helt tage æren for, hvem kan segle. Men man kan sige, at den er måske blevet en lille smule dansk, fordi den også står i højskolesangbogen. Vi elsker den i hvert fald, og nu skal vi synge den sammen med dig og dine musikere. Værsgo til jer. Og det er Jeppe Holst, som spiller guitar, og så har vi Nicolas Kingo, som spiller Rhodes. Vem kan segla för utan vind? Vem kan ro utan år? Vem kan skiljas från vännen sin utan att välla tårar? Jag kan segla för utan vind och jag kan ro utan åror, men ej skiljas från vän. Tak skal I have, alle tre.